Her ser et Original Parka for Peak Performance. På skulderen er der et lædertab. Jakken har en god hætte med aftagelig pelskrave. Og derudover er der 2 indspændingsmuligheder. Der er mange gode lommer, blandt andet er der fliseforing i brystlommerne. Jakken er udstyret med en 2-vejs lynlås. Tager vi et kig ind i jakken, finder vi her en handskelomme samt en inderlomme med lynlås. Tager vi et kig af bunden af jakken, finder vi her 2 indspændingsmuligheder. Jakken er vindtæt, vandtæt og åndbar og er foret med 80% uld og 20% fjer. Se flere jakker på codershop.dk.